kære Jesus. Tænk, at din far, han vokser op uden farmor. Og søskende havde han jo heller ikke. Hvordan kunne han dog klare sig helt alene i verden? Jeg er altså glad for min mor og far. Jeg er slet ikke tør at tænke på, at din gang forsvinder. Sådan er det altid, når jeg er glad for et eller andet. Så bliver jeg så bange for at miste det, at jeg glemmer at være glad. Dumt, ikke? Hvad fanden, Adrian? Har du en pige med hjem? Godnat, Carmen. Godnat. Og husk at hilse hende fra Carmen. Selvom hun er svag, så vil jeg heller ikke af med min store søster. Hvis bare alting bliver ved at være, som det altid har været, så vil jeg aldrig bede dig mere. Dine øjne har mistet lidt af deres uskyld. Hvorfor skal det altid gå over mig? Så står vi op, Carmen! Altså, hvis vi går i stykker, så forlader jeg dig. Lamu! Farvel.